mod nord af Valbyvej, rute 223 mod Kurebrovej. Fortsæt i 3 km i rute 223. Drej til højre og følg Akkebovej. Tag mod nord af Valbyvej, rute 223 mod Vibelandsvej. Om 600 meter drej til højre og følg Vibelandsvej. Fortsæt af Vibelandsvej i 1,5 km. Tag mod nordvest af Valbyvej, rute 223 mod Ellegårdsvej, og derefter drej til venstre og følg Ellegårdsvej. Drej til venstre og følg Ellegårdsvej. Fortsæt i 1 km af Ellegård. Tag mod nordvest af Valbyvej, rute 223 mod Møllevejen. Om 600 meter drej til højre og følg Møllevejen. Til højre og følg Møllevejen. Fortsæt 1 km.
400 meter, drej til venstre og følg Vibelandsvej. Drej til venstre og følg Vibelandsvej. Om 300 meter drej til højre og følg Bennebjergvej. Drej til højre og følg Bennebjergvej. Tag mod nord af Vibelandsvej. Fortsæt i 1,5 kilometer. Om 500 meter, tag første frakørsel af Peter Heldesvej i rundkørslen.
1500 meter, drej til højre og følg ny Mårumvej, rute 251. Drej til højre og følg ny Mårumvej, rute 251. Fortsæt i 1 km i rute 251. Ud af rundkørslen på Ny Mårumvej. Fortsæt i 4 km i rute 251. Tredje frakørsel af Tinghusevej, rute 205 i rundkørslen.
frakørsel af Esrumvej, rute 205 i rundkørslen. Rundkørslen på Esrumvej. Fortsæt i 3 km i rute 205. Klostermosevej O3. Drej til højre og følg Klostermosevej O3. Venstre og følg Kronborg Ladegårdsvej.